Jamen, goddag og velkommen til denne lille forelæsning om intelligens i hverdagen. Man kan sige, at hele ideen i det her lille foredrag ligger i den her sætning, at livet er den bedste intelligenstest. Det kan virke meget fjernt med de her intelligenstests, Det er et eller andet, man sidder og laver et eller andet sted hos en psykolog, og så betyder det måske ikke noget ude i den virkelige verden. Men faktisk viser det sig, at noget af det, som de her test måler, betyder noget ude i verden. Og hvad er det så, vi snakker om, når vi snakker om intelligens? Hvad er intelligens? Man kan sige, at det er evnen til at håndtere kompleksitet. Høj generelt kapacitet til informationsbehandling. Og det siger jo også sig selv, at en sådan evne, den er jo ikke kun noget, man kan bruge, når man sidder i et kontor sammen med en psykolog. Det siger sig selv, at der er kompleksitet alle vejen. Og det vil være udgangspunktet for det, vi skal kigge nærmere på her. Jeg vil afgrænse det til den psykometriske intelligens. Det er den intelligens, der kan måles med intelligenstest. Der er to slags, og de har i og for sig begge to en høj forudsigelsesværdi. Der er det der hedder intelligenskoefficienten. Intelligenskoefficienten er resultatet af præstationen for en given person på et given tidspunkt sammenlignet med hvordan den samme den aldersgruppe, som pågældende hører til, øh, scorer. Så det vil sige, at man har det der hedder mental alder. Det er den præstation, der er på et givet tidspunkt, og den kronologiske alder det er det, man kunne forvente af den pågældende aldersgruppe. Så dividerer man mental alder med den kronologiske alder, og så ganger man med 100 for at undgå decimalerne. Så er der generel intelligens. Den generelle intelligensfaktor, den får man ved at have tilstrækkeligt mange forskellige psykologiske kognitive test. De skal være så mange som muligt og så forskellige som muligt, og så kan man via en metode, der hedder faktoranalyse, udlede det, de har til fælles, den generelle intelligensfaktor. Og G er relateret til præstationer, der kræver induktiv og deduktiv resonemang og abstraktion. Man kan sige, at G er opdagende snarere end det er reproducerende. Men grundlæggende, det vi vil kigge på, det er altså resultatet af præstationer på nogle af de her tests. Det overordnede resultat, og det kan komme til udtryk som IQ eller som G. Her ser vi den kendte klokkekurve. Her tager vi udgangspunkt i intelligensprocenten. De fleste vil score omkring 100, og der er en pæn normalfordeling, således at jo længere du kommer ned mod den lave ende eller ud mod den høje ende, jo færre vil der være. Kommer vi herud omkring en 2-3%, omkring 130, så er det herude, vi finder de, der kan blive medlem af mennesker for eksempel. Kommer vi under 70, så vil man normalt sige, at her er vi i nærheden af et eller andet, der kan, der kan ligne mental retardering. Så det, den her fordeling er, er i og for sig ret vigtig for evnen til at håndtere kompleksitet. Så er der det med hverdagen. Hvad består vores hverdag egentlig i, og hvor kommer kompleksiteten ind i hverdagen? Jamen, vi skal uddannes i hvert fald. Det er jo en helt åbenlyst ting, hvor kompleksitet stiger, når man kommer længere frem i uddannelsessystemet. Når vi skal arbejde, betyder kompleksitet også noget. Jo mere øh, vi vil have i løn, jo mere komplekst arbejde, hvor vi kunne, hvor vi kunne klare. Så kunne man sige, at det er fint nok med det der med, arbejde og uddannelse, men det der betyder noget, det er de menneskelige kvaliteter. Men også her i det menneskelige samspil er der en høj grad af kompleksitet, hvor man kan bruge en høj generel intelligens til at klare dette samspil. Så er der hele området med de små udfordringer, som vi støder på hver evig eneste dag. Der er masser af små udfordringer i hverdagen, som er koblet op på kompleksitet, og der betyder intelligens øh, også noget, det skal jeg lige prøve at og illustrere også. Sammenhængen mellem IQ og uddannelse er relativt høj. På en skala fra 0 til 1, der er det en, er en forudsigelsesværdi på omkring punkt 5 eller punkt, op til punkt 7. Hvis vi kigger på træningspotentiale, der behøver det ikke nødvendigvis være uddannelse. Vi skal hele tiden lære noget. Vi skal hele tiden trænes op til noget nyt. Og det gælder også, hvis vi skal arbejde osv. Hvis vi kigger her, så er der nogle typiske cutoff-niveauer. 116 IQ for eksempel, det er nok sådan det omkring cutoff-niveauet er. 116 eller derovre skal man have for let at kunne tilegne sig og bearbejde ny information. Og man kan udlede information fra sine omgivelser, og man kan konkludere fra konkrete jobsituationer. Man kan abstrahere. Hvis vi kigger lidt længere ned, så er der IQ 113 til 120, og der står trænes på universitetspræmisser. Det er nok nogenlunde omkring, man skal ligge for at kunne følge almindelig universitetsundervisning. Hvis længere ned igen, 100-113, kan vi se, at her lærer man hurtigt rutiner, men man skal trænes med en kombination af skriftlig materiale og og noget mere praktisk erfaring. Og Jo længere man kommer ned, jo mere konkret bliver det, der er behov for. Jo sværere er det at gennemføre de boglige elementer i træningsdelen, og jo mere konkret bliver det. og Hvis vi kommer helt ned på IQ 83 eller derunder, så er det sandsynligt, at det bliver vanskeligt at drage fordel af af den øh, formelle træningssammenhæng, men man får brug for måske at lære nogle helt konkrete redskaber at kende og betjene dem under øh, overvågning af nogen, der, der, der kender, kender til det. Så det har ret omfattende konsekvenser for uddannelse, men også for arbejde, forudsigelse af jobkompleksitet ud fra intelligens. Her er resultaterne fra øh, nogle forskellige øh, jobtyper med forskellige grader af kompleksitet. Og det vi ser her, det er intelligens evne til at forudsige præstationsniveauet som er herude, afhængig af hvor komplekst arbejdet er. Og som I kan se her igen, en skala fra 0 til 1, relativ lille forudsigelsesværdi, hvis det er det meget enkle arbejde. Og jo højere vi kommer op i kompleksitet, jo bedre bliver forudsigelsesværdien af IQ. Så det kan være vanskeligt, hvis vi bare tager hele befolkningen og sætter dem til at lave et meget simpelt stykke arbejde. Og forudsige noget som helst på baggrund af IQ. Men hvis vi tager et meget avanceret og komplekst stykke arbejde, så vil IQ være en god forudsige af hvem der præsterer godt. Så også på arbejdsfronten vil der være øh, nogle konsekvenser af individuelle forskelle. Så kommer vi til det menneskelige samspil. Der findes ikke så mange gode undersøgelser af det her som sådan, men jeg har taget det med, at jeg har prøvet at på nogle færdigheder og hvor høj grad kompleksitet der er i. Her ser vi øverst intelligens og kompleksitet, og hvordan de hænger sammen. De hænger naturligvis højt sammen, alt den stund, at give, øh, man har måler vores evne til at håndtere kompleksitet. Men læg mærke til, at ting som forhandling, overtagelse, konflikthåndtering, instruering, øh, alle sammen er nogen, som har høj kompleksitet. Og det her det er ting, som man er nødt til at kunne beherske for at kunne indgå i et kvalificeret samspil. Med andre mennesker. Jeg vil i hvert fald våge den påstand, at de, der behersker det bedst, også vil, vil, vil klare sig bedre socialt end de, der er mindre gode til det. Så også her på det menneskelige samspilsområde betyder øh, intelligens noget. Så er der hele det, det område med de små ting i hverdagen. Jeg tror nogle gange, vi glemmer, hvor kompleks vores hverdag kan være. Det at købe ind, det er jo ikke bare at købe ind. Det er jo ikke bare at tage pengene med ned og så købe et eller andet. Der ligger et stykke hvor mange penge har vi, vi må bruge, og hvad skal vi have osv. Så, videre. så kan det går godt være, at man går ned og alligevel køber alt muligt, man ikke havde, havde, brug for. Men det er egentlig en rimelig kompleks øvelse. Man skal også kunne regne undervejs for at finde ud af, om man har penge nok med osv. Man skal lave mad, man skal måske kunne følge en opskrift for eksempel. Man skal ordne sine pengesager, netbank og sådan nogle ting. Det kan også være vanskeligt for nogen. Man skal kunne udfylde sin sendalgivelse. Det kan være vanskeligt for mange, tror jeg man skal kunne finde vej. Nu er der så kommet GPS, og sådan, det hjælper måske nogle af os, der har mindre gode visuspecielle færdigheder. Man skal kunne læse aviser, og det er jo ikke nok med at læse overskrifter. Man skal kunne forstå indholdet i en debatartikel, for eksempel. Det er også komplekst. Man skal betjene hverdagsteknologi. Det kan være meget komplekst. Jeg husker for nogle år siden, da VHS'en var meget almindelig, der, der, der var der, vi lavede en undersøgelse, hvor man prøvede at undersøge, hvor mange der kunne betjene timeren på deres VHS, og det var ikke ret mange, der kunne gøre det ordentligt, uden at skulle gå tilbage i mange gange i deres manuel. Jeg ved ikke, om det der arbejdes på at gøre det, gør det bedre i hvert fald, men betjening af hverdagsteknologi kan som være ganske, ganske kompliceret. Det kan også være at læse og forstå officielle skrivelser for eksempel, det kan også være en kompliceret affære. For at illustrere øh, sammenhæng mellem de her små hverdagsopgaver og intelligens, så vil jeg bevæge mig en lille smule over i et, et område, som jeg også interesserer mig for, aldringspsykologi. Fordi her har vi en naturens eget eksperiment. Der sker nogle forandringer efterhånden, som vi bliver ældre med IQ, og så kan vi jo prøve at se, hvordan påvirker det evnen til at klare øh, dagligdagsopgaver eksempel. Det her er øh, nogle af de primære mentale færdigheder, som man blandt andet kunne måle ved en intelligenstest, og som vi kan se så efterhånden, som folk bliver ældre så falder deres evne til at klare sig godt på de her opgaver. Det er sådan, at de fleste vil klare sig godt, og lige så godt som de hidtid har gjort, måske endda bedre, op til en 65 år, og derefter vil der være et fald. Så vi kan jo interessere for den her periode, hvor der er et fald i nogle af de her færdigheder, og så prøve at se, hvad sker der så med hverdagsevnerne. Den her kan umiddelbart se en lille smule kryptisk ud. Den viser de forskellige alders overlap med præstation med 25 år. Det vil sige, at hvis vi tager gruppen af 32-årige her, så kan vi se her i procent, hvor stor der er overlappet med, hvordan de scorede, da de var 25 år. det vil sige, at jo tættere de ligger på 100, jo mere præsterer de, ligesom de gjorde, da de var 25. Og hvis vi kigger nederst her, så er der Everyday Tasks, og det er et mål for nogle af de her meget simple dagligdags ting. Og hvis vi så følger ud her og ser, at her stadigvæk er den tæt på 100, men kommer vi herud for eksempel ved 74, så ser vi lige pludselig, at den er blevet lavere. Og så kan vi jo gå op og se på, hvad sker der så med nogle af de andre ting. Og noget af det, der i hvert fald sker noget med, det er induktiv tænkning, som er højt relateret til, til, til G, og så er det, og så er det genkaldelse. De to falder, kan vi se herude, så her er vi hernede på en 42-43, og der ser vi fald i, i genkaldelse, og vi ser fald i induktiv Resonemang. Så det får konsekvens for hverdag. Det her almindelige små dagligdagsopgaver, som bliver påvirket det øjeblik, at intelligensen virkelig falder. Så ser vi, at nogle af de andre verbal betydning, for eksempel om man forklarer, hvad ord betyder, eller information osv., de holder sig lidt bedre. Men de hjælper ikke på, hvordan man klarer de der hverdagsopgaver. det øjeblik, de andre er begyndt at falde der, så får det konsekvenser for, hvor godt man klarer sig i hverdagen. Det er jo et lille eksempel på, Intelligensens betydning. Øh, yderligere vil det jo betyde noget, hvor meget intelligens man havde til at starte med, hvor meget man taber undervejs, og hvor meget man så har på et givet tidspunkt. Det er klart, at hvis man starter ud med en IQ på 200, så gør det ikke så ondt at tabe 30 eller 40 øh, IQ-point. Hvorimod hvis man starter med 100 og taber 30, så er man nede på det niveau, der normalt vil betegnes som mentalt retarderet, og det får selvfølgelig alvorlige konsekvenser. Men her er et udmærket eksempel på, på konsekvenserne af, af, af IQ. Som en funktion af, af aldring. Så er der en anden lille illustration, jeg har taget med her. Intelligensforskel og livschancer, det er en måde at stille op på. Her har vi igen normalfordelingen midten her ved 100, lave ende ved 70 og 130 ved den øvre ende. Og her kigger vi på livschancer for eksempel. Hvad er chancerne for, at man får et vellykket liv? Jamen, hvis vi går helt herned og kigger i den lave ende, jamen, så er der en høj risiko for, at man ikke får et godt liv. Der er mange ting, der kan gå galt. Jeg skal vise nogle eksempler på, hvad senere hen. Hvis man scorer lidt længere op her, jamen, så er det en, en kamp op ad bakke, kan man sige. Hvis man scorer omkring gennemsnit, jamen, så kan man selvfølgelig klare sig på de gennemsnitlige ting. Og det er jo sådan, at meget i hverdagen er lagt an på gennemsnitsmennesket og gennemsnitspræstationen, så der kan man jo så klare sig. Hvis man kommer højere op her, så er man har man et forspring, og hvis man kommer endnu højere op, så kan man sige, så har man alle forudsætninger for at klare sig godt. Så hvis man ikke gør det, så er man enten meget uheldig eller meget doven. Der er træningspotentialet igen her fra det meget langsom til det meget høje og herop, hvor man kan klare universitetsundervisning. Vi ser karrierepotentiale her det er nogle af de ting, der kræves her for at kunne for eksempel være sygehjælper, hvorimod man måske kan blive politibetjent eller maskinarbejder eller lærer eller kemiker eller hvad det nu kan være, hvis man har noget mere. Så det får konsekvenser for, for, vores, for vores livsløb. Her har jeg taget nogle eksempler på negativ livsudfald og intelligens for, for, at vise, at det ikke bare er et stykke, et stykke teori det andet. Det er Radio, vi ser herude. Ubegavet. Et eller andet skal vi jo kalde. Det. Lad os stille det på spidsen. Ubegavet. Begavet. Vi har taget nogen, der ligger et stykke under midten, og nogen, der ligger et stykke over. Ikke de aller mest ubegavede, og heller ikke de aller mest begavede. Men dem, der ligger et stykke under og et stykke over. så kigger vi på, hvad er øh, ottratonet? Hvad er chancen for øh, nogle af de her livsudfald? Færdiggør ikke øh, high school. Det er amerikansk population, der er lavet fra 88 øh, til 1. Så det er meget markant. Hvis man har en lav IQ, så er der gode chancer for, at man ikke færdiggør øh, sin sin uddannelse. Hvis man er kronisk bistandsklient, jamen det er der også en for, klar forhøjet chance for, at man lever i fattigdom, er der en klar forhøjet chance for, at man ender i fængsel, er der også en klar forhøjet chance for. Så det er noget, der betyder noget for det samlede livsudfald og for, for livskvaliteten som, som, sådan. Så kan man sige, hvad er det, der sker i fremtiden? Jamen man kan sige, at det hele bliver i hvert fald mere avanceret og mere komplekst der kommer mere teknologi, og det bliver mere krævende. Det, kan, gå hen kan gå hen og blive et problem, hvis der ikke tages højde for brugervenlighed i forhold til de, der er mindre begavet, kan man sige. Derudover har vi nogle store demografiske forandringer, som gør, at vi bliver mange flere ældre. Også mange flere af de rigtig gamle, som er påvirket af nogle af de her kognitive forandringer. Hvad sker der, hvis vi ingenting gør? Hvis vi lader som ingenting? Jamen det, der sker, det er, at de forskelle, de er der alligevel. Og så lægger vi det hele til rette efter gennemsnitsmennesket. Og så vil der være nogle af dem, der er klarer sig klart under gennemsnit, der falder igennem. Og det er dem, der oplever nogle af de her uheldige livsudfald, som ikke kan være med, ikke kan få en ordentlig uddannelse, ikke får en ordentlig løn osv. Det vil jeg sige til de, der siger, at vi ikke skal beskæftige os med det her, for det er farligt, og der kan være nogle, så er der nogle grupper, der er meget begavede, og nogle, der er mindre begavede, og nogle midt imellem og sådan nogle ting. Og det kan være farligt at begynde at snakke om, at vi er forskellige. Min besked til dem vil være, at ja, det er meget muligt, men hvis vi ingenting gør, så bliver det bare stærk. Det bliver bare meget værre. Hvis vi lader som ingenting, bliver det bare værre. Vi lader ind i og for sig de svageste sejle deres øh, egen øh, sø. Hvad kan vi så gøre, kan man sige? Jamen, vi kunne sørge for, at vi alle sammen blev mere intelligente. Og så er vi tilbage til, til hele ideen øh, blandt øh, øh, nogle af, af de personer, der hedder eugenikere. Der er blandt andet en gammel fyr, der hedder Francis Galton. Som argumenterede for, at vi skulle prøve at lave noget selektiv avl, simpelthen således at vi fremmede nogle af de øh, bedre begavede individer, så vi ikke havde så mange af de mindre begavede. Det fik en meget uheldig udvikling på et tidspunkt øh, under nazisterne, som lavede nogle meget papeterede programmer netop ud fra det. Men grundlæggende bliver vi nødt til at gøre noget for at sikre mere intelligens. Det kunne vi gøre. Vi kunne lave noget genetisk. Vi kunne bruge kognitiv doping for eksempel. Vi kender det jo i og for sig øh, allerede at øh, det kan være, at vi spiser lidt mere chokolade, når vi skal til eksamen, og det kan være, at vi drikker noget mere øh, koffein. Det kan endda være, at der i nogle kredse bliver taget øh, medicin mod ADHD, for eksempel en såkaldt Ritalin, som viser sig at have en, en opkvikkende effekt. Det er nogle eksempler på kognitiv doping. Man kan forestille sig noget meget mere effektivt i og for sig også. Man kan også forestille sig, at vi lavede helt om på hjernen, hvis vi kunne det, for at blive mere effektive hvis vi ikke vil nogle af de her ting, men synes vi ikke skal blande os i alt det her, bare vil lade det hele være som det er, så bliver vi nødt til at indrette omgivelserne lidt mere efter de, der er mindre godt begavet. Så er vi nødt til at sikre, at selvom det hele bliver mere og mere komplekst, så må vi sørge for, at der er nogle pladser til personer, som kun kan klare det der meget enkle manuelle arbejde, for eksempel under supervision, og som får noget teknologi, som er på et brugerniveau, hvor, hvor, hvor de kan være med osv. Men måske ender det med, at vi må gøre lidt af, af, af det hele. Vi er jo allerede i gang. Der er jo nogle ting, vi sorterer fra. Altså, folk vil jo snak om de her ting, men vi sorterer nogle karakteristika fra, baseret på øh, øh, nogle forudsigelser af, hvordan øh, deres liv vil blive afhængig af, hvad det er for en intelligens, de har. Vi får taget fostervalgsprøve for at undgå at få børn med Down-syndrom osv. Hvor går det næste skridt? Skal vi en tand længere op, og hvad for nogle karakteristika kan vi så sortere fra den vej rundt? Vi bliver nødt til at forholde os til, at der er forskel, og at vi måske kan gøre noget ved nogle af dem, og ellers må vi indrette samfundet efter, at de forskelle de er der. Således at vi er i hvert fald sikre, at der bliver taget hånd om, om, om de, der får mest brug for det, og det er dem, der er i den lave ende af spektret. Sammenfattende. Intelligens er evnen til at håndtere kompleksitet. Hverdagsliv er fuld af kompleksitet. Intelligens spiller derfor en vigtig rolle, både for uddannelse, for arbejde, for menneskeligt samspil og for hverdagens små udfordringer. Og det er mit argument, at der samfundsmæssigt må tages højde for, at der er de her individuelle forskelle. Det er i hvert fald ikke, hjælpe, at vi lader som om, at vi alle sammen er lige, når, når, når vi nu ikke er det, så bliver vi bare mere ulige. Og med de ord, så vil jeg slutte denne lille forelæsning.